I dag er 67 ud af Folketingets 179 medlemmer kvinder. Men at nå dertil har taget tid. Hvis vi skal se i et stort historisk spand på, hvad der har gjort, at kvinder overhovedet har adgang til magten. Inden for politik, inden for erhverv, inden for økonomi, inden for uddannelse, inden for videnskab, inden for kunst, inden for kultur, inden for medier, så er det jo, at kvinder fik adgang til uddannelse for det første. Uddannelse giver viden, og viden giver magt. Den 5. juni 1915 er en skelsættende dag i danske kvinders politiske historie. På denne dag underskrev kong Christian den 10. en ny grundlov, der gav kvinder ret til både at stemme og kunne stille op til rigsdagsvalg. Noget kvinderne havde kæmpet for i 3 årtier, men på grund af stærke konservative kræfter ikke kom igennem med. I og med, at mænd af mange slags har siddet på magtpositionerne i samfundet og privilegierne dermed, og ikke afgiver den frivilligt, så har der skulle kæmpes om dem. Og en forudsætning derfor for, at kvinder har fået adgang til magt, det er, at de har organiseret sig. At der har været nogle stærke, markante kvinder, der har haft nogle organisationer bag sig, men som også har våget et øje, både individuelt og kollektivt, overhovedet at forestille sig, at kvinderne fik stemmer og valgret i 1915. Det var noget, der blev latterliggjort. Man sagde, hvad skal man dog med disse kvinder, som jo er vælseende, og hvad skal der ske med familierne, hvis de kommer ind på rigsdagen og bestemmer det hele? Men nu var der åbnet for muligheden, og kvinderne var et skridt nærmere magtens centrum. Grundlovsændringen blev fejret, og op imod 20.000 kvinder strømmede ud på gaderne. Og alene det, at de optrådte på gaden, og de fyldte på gaden, de her 20.000 kvinder, det blev på forhånd latterliggjort. Man sagde, hvordan skal det ikke gå, når kvinderne ikke har været vant til at være soldater? Og så viste det sig, at i stedet for at svare på det, så gik kvinderne bare. De gik fuldstændig velorganiseret i rækker på 5 snorlige rækker, med 250 dertil udpegede ordensmarskaller, med stave, der holdt kvinderne på plads, en fanevagt i spidsen, ingen musik. De gik i sig selv værdigt i lange rækker derudad. Og der har aldrig været så fredelig og værdig og ordentlig demonstration igennem Københavns gader, som der 5. juni 1915. Og jeg hørte Dansk Folkepartis ordfører, det er lidt ligesom at høre en eller anden imam fra Saudi-Arabien, der argumenterer, som han gør i forhold til homoseksuelle. Jeg kan stå på talerstolen, og så kan jeg være dybt engageret i en debat, og kan virkelig sådan komme op i det røde felt i forhold til for eksempel ulighed i sundhed eller psykiatri. Så kan jeg komme ned, så er der en kollega, der kan sige, ved du hvad, den der kjole, det er sådan en flot farve til dig. Og man tænker, hvad havde det lige med sagen at gøre? Men det er sådan nogle små bemærkninger i hverdagen, hvor alle andre lige sådan minder mig om, at jeg er en kvinde. Når kvinder fortrinsvis viser deres krop frem på en mere sådan seksuelt orienteret måde, for eksempel ved at være meget nedring eller meget lårkort osv., så vil det automatisk tage opmærksomheden fra det budskab, man har, som ikke har noget som helst med sex at gøre. Vi ser det meget i musikbranchen, vi ser det meget i skuespillerbranchen osv., hvor det i virkeligheden er sex, der sælger. Og sex sælger bare ikke direkte, når det handler om politik eller forretning, hvor det handler om, at du skal vide noget om det. Og derfor så kommer man hele tiden i den der indre konflikt med, hvor meget af min femininitet, min krop, min sensualitet må jeg vise, uden at det går ud over mine faglige kvaliteter. Et af de mest grelle eksempler, vi har haft, er faktisk, da Angela Merkel var med til at åbne Oslos Opera for nogle år siden. Hun var inviteret til en festlig begivenhed. Så hun havde taget en festlig kjole på, som var nedringet. Den var meget nedringet, men hun var ikke meget forskellig fra mange af de andre kvinder. Men det, der var så sindssygt interessant, det var, at dagen efter i samtlige sådan større medier, så blev der stillet et seriøst spørgsmålstegn ved, om Angela Merkel var i stand til at forvalte et embede som kansler, når hun kunne gå rundt og se sådan ud.
Og det synes jeg er interessant på den måde, at man simpelthen siger, at al hendes erfaring og viden, det er ligesom om, at når hun viser sig på den måde, så må det jo ligesom glide ned og sætte sig som fyld i BH'en, ikke? Hun kan ikke både være klog og sexet på samme måde. Så man tager hellere, at hun viser sig med en dyb kavalergang og tænker, så er hun jo nok også dum, så alt det andet er bluff. Og det er jo helt vildt, at vi i vores tidsalder er i stand til at stille et seriøst spørgsmålstegn ved en kvindes seriøsitet, viden, erfaring, bare fordi hun viser sig på en mere seksualiseret måde.